maskingevær. Jeg flyver fra Boston til New York for at rydde op i denne kloak. Jeg flyver højt over byernes tage, og nu er der ikke så langt tilbage. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. I troede bare jeg var en mand uddannet i Østtyskland, men så fik jeg et legat af Al-Qaida, så blev jeg muslimsk frihedsfighter. Osama sagde hvad jeg skulle gøre, og så lærte jeg at flyve en Boeing 747. Yeah, la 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 la. Kammerat Mohammed var min højre hånd, og om lidt flyver han ind i Pentagon. I troede ikke det kunne ske, men nu flyver jeg ind i VTC. La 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 la. Oh my god. Og paradis og vinduer, jeg nyder 72 jomfruer, for nu er jeg blevet til martyr, og prisen var ikke særlig dyr. Jeg sidder i himlen og synger min sang, imens jeg griner.